Gør du ordet? Dag Simon. Vi har været her på Udenrigsministeriet, og der har vi været inde til den her lille præsentation af, hvad de egentlig arbejder med, når det gælder Kina i sig selv. Ja. Vi havde, det var Anders, og det var... Ham den anden. Ja. To mennesker. To med briller, der om mit år. Der var de simpelthen præsenteret for os, hvordan deres relationerne til Kina er mellem Danmark. Nogle af de politiske forhold, vi har kørende her. Hvordan forholdet USA? Forholdet til USA, markedet, økonomien. Toldgrenene, vi havde. Handelskrigen. Ja, og så også lidt om det kulturelle og hvordan de arbejder, karrierevalg, du har derinde på Udenrigsministeriet. Ja. Og ja, og det var super godt. Vi er meget glade for turen her indtil videre. Hvad så? Vloggen, så er vi tilbage igen. Meget sket siden sidst. Vi har været på... Siden vi har været på Udenrigsministeriet, så har mig og Hjalte og The Gang-klassen været hos den taiwanske ambassade, hvor vi snakkede med en ambassadør. Vi hørte et lille foredrag. Det var meget godt. Vi fik lidt cookies, vi fik lidt sodavand. De var smadret søde. Hvor at så, vi fik lov til at høre lidt om Taiwan i sig selv. Og så hørte vi også ambassadøren snakke lidt og sådan noget. Og fik lov til at stille lidt spørgsmål selv. Og mig og Hjalte, vi er kommet frem til konklusionen, når vi skal til Taiwan. Skal vi se ud og se en baseballkamp, var det? Ja, baseballkamp. Og inden vi tog hen til ambassaden, så fik mig og Hjalte noget varmt fried chicken with some potato poppers with cheese. Varmt. Mad vi købte fra, eller sted vi købte fra, var lidt gudsent. Så, men ja, nu er vi begge to taget hjem. Vi er klar til at slappe lidt af, og vi ses til næste gang.